Som videotitlen siger, så har jeg en stor nyhed at breake, nemlig at der næste skoleår vil blive produceret A-niveau videoer for første gang her på kanalen. Og det skyldes den meget lykkelige omstændighed, at jeg har søgt penge hos Novafonden, og de har givet mig penge til lige præcis at gøre det. Så det betyder også, at contentet her i virkeligheden næste år vil gå fra at være et fritidsprojekt til faktisk at være noget, hvor jeg får løn for det. Og det er jo fedt af mange årsager. Jeg er selvfølgelig glad for det, men det betyder også, at videoerne vil blive produceret i et meget højere tempo, end det har været før. Så jeg regner sådan lidt med, at jeg næste skoleår vil kunne dække stort set hele pensummet på A-niveau. Og det er jo mega nice. Og til det vil jeg faktisk gerne bede om hjælp. Fordi jeg ved selvfølgelig nogenlunde godt, hvad der ligger i A-niveauets pensum, men jeg vil egentlig meget gerne have jeres kommentarer til, hvilke emner, hvilke typer af videoer, I gerne vil have, som kunne dække det her. Så skriv gerne det ned i sådan kommentarfeltet, og så ser jeg på det, og så forhåbentlig så kommer der en masse gode ting til jer næste skoleår. Vi ses.